En af vores største udfordringer i dag er at skabe sammenhæng og forenkle vores tilværelse, og på en eller anden måde skabe overskuelighed i den. Ikke mindst over alle de valg, som vi konstant stilles i. Og det betyder, at vi mange gange som forbrugere søger et stabilt og fast og ikke mindst funktionelt holdepunkt i en hverdag, der er konstant omskiftelig. Men som på den anden side også følger med den udvikling og den dynamik, som vi oplever i vores hverdag. Og det der med på den ene side at kunne følge tidsånden, og måske nogle gange ligefrem udfordre den, og på den anden side skabe noget, der er så originalt og holdbart, at andre synes, at de gerne vil kopiere det, det er en ganske særlig evne, og det er det, jeg kan se, at Fredericia Furniture er i stand til. Og det gør så mig som forbruger helt tryg. Man kan godt se, at man er i 60'erne her. Ja. Selvom det er meget typisk børge. Det er helt klart typisk børge. Den her sofa, rent faktisk var den her sofa, min far altid fortalte, bedstfar altid fortalte, at den betalte for hele bygningen af den nye fabrik. Det var en kæmpe succes. Og den kom I kulissen på Fredericia Furniture venter 3. generation, Rasmus Graversen, med et ønske om, når tid er, at kunne videreføre det, der blev startet af bedstefaren. En arv, som det vil være en stor udfordring at løfte. Jeg tror, hvis man fortsætter ud fra de spor, som er lagt nu, så handler det måske mere om at få overbevist verden om, hvor gode de her møbler er. Mere end det handler om at lave om på en masse ting. Og det tror jeg godt, man kan. Og så tror jeg, at Fredericia har en fremtid. Det er spændende at være med til at udbrede noget, man synes er godt. Og det synes jeg, Fredericias møbler er. Og det var den her klunkestil, som Børge Mogensen han jo var voldsom modstander af og ryddede op i efterkrigstiden. Det har været sjovt at kigge i de gamle annaler, fordi det er jo min families historie, samtidig med det er min bys historie, og det er på den måde også min historie. Og det har været spændende at se, hvad det var, der drev folk dengang. Og hvad det var, der drev min bedstefar. Når jeg så kan sammenligne det med, hvad det er, der har drevet min egen far, så synes jeg, det har været spændende at følge med i. Den gamle fæstningsby Fredericia med sine vældige jordvolde blev grundlagt for over 350 år siden som et værn mod fjender. Byen ved Lillebælt rummer en mængde krigshistorie, men Fredericia fortæller også en unik historie om designede møbler. Det var fabrikanten N.P. Ravnsø, der kom til Fredericia fra Aarhus, og i 1911 startede Fredericia Stolefabrik i de bygninger i Prinsessegade 20, som havde huset Fredericia Jernstøberi. I Fredericia var der gang i industrialiseringen, samtidig med at man arbejdede på at udvide byens havn markant. Træindustrien var ved at gøre sig bemærket i byen, blandt andet med 2 møbelfabrikker, hvor Fredericia Stolefabrik var den ene. Møbelbranchen stod midt i det industrielle gennembrud og havde stor fremgang med mange kunder og god eksport. Min far hed Georg Henning Jørgensen, og han er udlært som møbelsnedker i Aarhus. Henning Jørgensens far, Georg Henning Jørgensen, var en af de første medarbejdere på den nye stolefabrik. Som 18-årig drog han på valsen til Tyskland og vendte efter 5-6 år tilbage til Fredericia. Så da han kom hjem i 1911, der fik han job på stolefabrikken. Den var startet på det tidspunkt, hvor han kom. Og jeg kan huske de bemærkninger, han kom med. Han var jo en ganske ung mand jo dengang, ikke? Han var født i 88. Så han har jo ikke været så gammel, da han blev ansat som værkfører. Der var trods alt nogen, der var begyndt derinde.
Det går aldrig det her, sagde de gamle svende derinde. Og den bemærkning, den kan jeg huske nu fra min far. Jamen, hvis det ikke går det her, så går jeg, sagde han. Men trods det, så blev han der altså i 25 år til 1937. De havde en hest, der hed Max. For det min yndlingshest, det var selvfølgelig Max. Og jeg kan høre endnu den spektakel, der var, når Max kørte hestevognen over gården. Så skulle de jo på banen med stil, var det dengang.